engang en meget rig mand, som uheldig nok havde fået et blåt skæg. Det så rædsomt og forfærdeligt ud, at alle de børn, som mødte ham, løb skrigende bort. En af hans naboer havde 2 sønner og 2 døtre, 2 meget smukke døtre. Anne var den ældste, og Skønne var det yngste søster. Den blåskæggede mand friede til dem begge, og han lod dem selv vælge, hvem af dem, der ville gifte sig med. Noget tid senere fik moren og de 2 unge piger et brev. Det var en invitation. Det ville glæde mig, hvis de sammen med mine venner ville komme til en stor fest, som jeg agter at holde i næste uge. Og der er også en fest. Det kan ingen, der forventer ham i, men regn ikke med, at jeg vil deltage. Meddelte straks den ældste søster. Heller ikke mig, tilføjede den yngste. Under alle omstændigheder, så er jeg sikker på, at det bliver frygteligt kedeligt. Moren tænkte sig lidt om, før hun sagde. Under alle omstændigheder, så takker I ja. Jeg sørger for, at jeres kjoler er i orden. Og Blåskæg, han gav sine tjenere besked på at forberede den mest storslåede af alle fester. Kan vor stemme violiner spille op, og i køkkenet koges nu den fineste mad.
Jeg ønsker kun det allerbedste kød og fisk på fad. Skænk nu op i karaflen af den kostbare vin. Den røde silkeskjorte parfumeres delikat. Porcelænet skal vaskes, nu dæk op med guld og sølv. Og det næste skal bruges marmor, begge pudses op. Skøn, den yngste af søstrene, sagde ja til at gifte sig.
med blåskæg. Imidlertid, i de uger, som gik med at forberede brylluppet, blev hendes humør mere og mere mørkt, og hun blev mismodig, så derfor betroede Skønne sig til sin mor. Hun fortalte hende, at hun i nogen tid var blevet hjemsøgt af mærkelige stemmer, som forstyrrede hendes søvn. De siger, at de forsøger at beskytte mig mod en stor fare. De siger også, at dette bryllup er en misforståelse, og at jeg hellere skulle aflyse det. Aflyse dit bryllup, min pige. Det tænker du vel ikke på. Men mor, jeg er så bange. Og så endelig kom bryllupsdagen. Og uden for kirken var der en stor forsamling, som ville overvære det bryllup, som man havde talt så meget om i nabolaget. O Skønne, Skønne,
Da de havde fejret brylluppet, hjalp Blåskæg sin unge hustru op i sin karet og tog hende med til et andet af sine slotte, som lå lidt afsides på den anden side af byen. I løbet af de næste par uger brugte slottets nye herskerinde så meget tid på at gå rundt i parken og på at besigtige boligens mange sale og værelser. En skønne morgen befandt hun sig uden for en dør, som det viste sig, at hun ikke kunne åbne, så hun forsøgte at kigge igennem nøglehullet. Og i samme øjeblik var det som om, hun på ny hørte de mærkelige stemmer, som havde forfulgt hende lige indtil hendes bryllupsdag. Hun blev bange og løb væk og besluttede sig for hurtigt at glemme, hvad der var sket. Lige indtil den dag, hvor Blåskæg bad hende komme ned til hans kontor. Jeg skal afsted i morgen. En rejse til provinserne, 6 uger er jeg væk. Ja, mindst. Så jeg betror da min nøglebund, så længe jeg er borte. Lov mig, du vogter det, og tro mig kun. Det er et pand på min tillid og min kærlighed. Der er blot denne ene ting, jeg må dig huske på. Husk på. Og lyt til hvad jeg siger, det vil du ej fortryde. Den allermindste nøgle til kammeret passer den. Det er et lukket rum, der må du ej gå ind, der må du ej gå ind. At åbne døren er forbudt. Der findes ingenting. Trappen ender bare blinkt. Der slutter korridoren. For mig at kigge ind. Der findes ingenting. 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 Gør blot alt det, som du har lyst til. Gør blot derhenne, hvor du behager. Plukker. For alle sæle, sæbenes hemmelighed. Sæbenes hemmelighed. Og hvis du er lidt ensom, min ven, så byd en vennerne. Penge
så vi kan besøge dig, så vi kan besøge dig. Mange spørgsmål har vi til dig, det kan du jo nok forstå. Måske vi fornærmer dig, men vil du nok fortælle os, er det sandt, at du har storpir-guvernanter tjenere, som skal lyde dig og bukke med den største høflighed. Klæde dig i dine kjoler, finde dine smykker frem, diamanter, ædelstene, som din mand har givet dig. Men du kan være helt rolig, skønne, for når vi går hjem igen, er tilbage i byen. Så tiger vi, det lover vi, så tiger vi. Ja, du kan være helt rolig, skønne, for når vi går hjem igen, når vi går hjem, er tilbage i byen. Så tiger vi, det lover vi, så tiger vi. Og hvor du har været heldig, tænk at bo et sådan sted, med en virkelig elegance og med skønhed overalt. Tænk at alle disse skatte nu og her tilhører dig. Hvilken lykke, hvilket held, fornemheden piger os. Skal vi gå på denne trappe for at finde det talon? Vis os vejen til hans hule, hemmeligheden bliver hos os. Ud at være i det skate, hvordan kan du elske ham? Hvordan kan du elske med ham? Vi bevarer hemmeligheden. Undskyld denne insisteren, men du kender vennerne. Utålmodigheden kommer, og hvordan vil vide mere? Men ja, du kan være helt rolig, skønne, for når vi går hjem igen, er tilbage i byen. Så tiger vi, det lover vi, så tiger vi. Denne dag, hvor skønheden og hendes venner fejrede deres gensyn, blev meget lykkelig, og alle ønskede vi, at den skulle vare så længe som muligt. Og dog kom tiden, hvor de måtte tænke på at vælge. Farvel, råbte skønhedens venner og veninder. Farvel, adieu, vi ses snart igen. Og hils min søster og mine brødre og sig, at jeg venter dem i morgen til frokost, udbrød den unge, nygifte frue. Da hun igen var alene, blev skønheden overmandet af en følelse af tristhed, blandet med tvivl. Hun besluttede sig for at gå tilbage til sin egen salon, men så lige pludselig kom hun i tanke om den lille nøgle, som Blåskæg havde talt om. Hun standsede foran den dør, som hun for længe siden ikke havde kunnet åbne. Og hun huskede de formaninger, som hendes mand havde givet hende, inden han drog afsted. Men hans trusler til trods, tog hun den allermindste nøgle i bundet og lod den glide ind i nøglehullet, og med rystende hænder åbnede hun døren til kammeret. Først så hun ingenting, for det var meget mørkt derinde. Men da hendes øjne havde vendt sig til mørket, udstødte hun et skrig.
samlede nøglen op, som var faldet på gulvet, låste døren igen, og hun skyndte sig alt, hvad hun kunne, tilbage til sit værelse. Hun rystede med angst, da hun så opdagede, at nøglen var sølet ind i blod. Tog hun et lommetørklæde og forsøgte igen og igen at tørre nøglen ren. Men blodet var ikke til at få af. Når det forsvandt et sted, kom det på mystisk vis tilbage et andet sted. Skønheden tænkte på at løbe ud og søge hjælp, men natten var for længst faldet på, og tanken om at gå alene i den mørke skov afskrækkede hende. Og pludselig hørte hun lyden af en hestevogn, som kørte op ad alléen mod slottet. Drog skønheden i et lettelsessum. Men døren blev
igen næsten omgående. Den næste er der mindst nøgle. Det er der ikke. Udbrød af den. Den må være faldet af. Så find den hurtigst muligt. Hør den. Så hun kunne give tegn til deres brødre om, at de skulle skynde sig at komme. Og så gik hun tilbage til blåskægen, og så ventede hende i den store salon. Hvorfor er der noget blod på nøglen? Spurgte han. Det ved jeg ikke. Hvordan går det til, at du intet ved? Min
lad nu være. Jeg bruge denne her, den allermindste nøgle, og du lovede mig, at aldrig gå derhen. Din glæde og din nød kan ikke røre mig, for du løjet har for mig, svigtet har du mig. Nu må du give fortabt, din skæbne er bestemt. Du skal dø, du skal dø. Giv mig lidt tid, så jeg kan bede en bøn inden min død. Jeg giver dem et kvarter. Ikke et sekund længere. Skønne løb og låste sig ind på sit værelse, og hun bad til himlen, at hendes brødre ville komme til hende og redde hende. Stop!
skønne viger langsomt tilbage med øjnene stift rettet mod dolken, som blinker jeres hånd. Han er gået ind i kammeret, truer med en slagterkniv, og han nærmer sig nu hende, men han siger ingenting. Hendes tårer flyder stille, hun er ganske stum, venter på sin sidste time, mens hun holder på sit vær. Hun forsøger ikke at flygte. Hun ser ham i øjnene. Og hun erklærer sin kærlighed. Øjeblikket. Ser hun ham i øjnene?
Nej, det kan ikke være sandt. I tager fejl. Jeg, derimod, jeg kender den rigtige slutning. lever lykkeligt til deres dag.